Tænk, hvis man rammer en, der dræber ham der. De taber, for jeg kender en, der er god. Kan vi så ikke finde det mærkelige til det? Ham der, ikke nummer 5, ham der er nummer 6. Nummer 6 og nummer 5. Ham der er den store der. 7 og 5 og 10. Tager du selv? Så, drenge! Så må det i gang. Kør! Ja, Jakob, kør! Jeg sætter ikke længere. Ja, det er godt. Kald på den. Hugge, det går! Ej, det er svært at fange gris. Kom hurtigere, dæk en mand, kom. Dække en. Nikolaj, hvem dækker du? Dig selv, eller hvad? Så er det hjemad, kom. Nikolaj, hjemad. Nikolaj, du skal Det her kampprogram kan I umiddelbart se ud som om der kun skulle være 3 hold, og det vil sige, Sæt hurtigt op i fuldt. Fremad, mand. Det er glemmer du bare lidt. Jakob, ja, Jakob, tag den, Niklas. Fremad, du spiller forreste mand. Kom. Det er nødt til at gå den anden side, Jonathan. Gå den anden side. Så Nikolaj er der. Kom så, jo. Hugge, Jakob. Og igen, Jakob. Tag den til dig. Stille og roligt, Jonas. Ja, godt. Godt. Ja, det er glimrende spil, den her. Det er godt. Markus, det er dig. Kom så, Nico. Hug til. Nej. Jonathan, flyt op. Det er nieren der. Oppefra, fint oppefra. Skal tage en hver. Der er kun en, der løber op, Jonathan. Ned på mig. Kom. Tilbage, Jonathan. Ja, så er det tilbage, Jonathan. Kom, Niklas med tilbage, ja. Niklas, ليه ما طيالتها؟ ما خدتش سكة معي. سكة معي. Niklas, løb! سق قوية نيكلاس قوية يما ما بخيت له قوية مخي Det er godt, Jakob. هيت أي Niklas, بابا følg op. Ej. Godt, Jakob. لدنا أنا أوفسايد نيكلاس يمد أوفسايد مبخيات لا أوفسايد هنا إيه كله أوفسايد هنا Vind om. Ja, det er godt nok. Er der ikke... أو أربط على قلت له من جهاز Stille og højt op i luften. Godt. Ej, det er synd. Kom så, Jonathan. Kom, Jonathan, bliv ved. Skyd. Igen, Jonathan. Sådan. Godt, Jakob.
Nej, hvor er det? Det var godt. Du er ellers ude efter den.